Så er den her. Årets gave-CD til rigtige danskere. Richard Ragnvald synger ud. 20 dejlige melodier med tekster, vi alle kan forstå og synge med på. Den danske sang er en vred blond kvinde. Hun går vrisser i folketing. Hun er et barn af den sorte skole. Hun taler sort, men det gør ingenting. Hør de dejlige numre, hvor Richard endelig synger sin ærlige mening på en ligefrem og alligevel stueren måde. Prolak, prolak, pak, pak, pak. Sikke noget rak og pak. I skulle have jer ind på frak og smides over grænsen. Er du også træt af at blive kaldt racist, bare fordi du var af med det fremmede, så er denne CD lige noget for dig. En nydelig stueren CD, du trygt kan have liggende fremme på kakkelbordet. Man kan vel ikke gøre for, at man har harme, og helt tilfældigt sender perkerne tilbage. Man kan vel ikke gøre for, at man har harme. Hvis de bliver skudt, så er det ikke vores sag. En CD, der anbefales af førende arbejderpolitikere fra Pia Kjærsgaard til Johnny Hansen. Luk svinehunden ud til tonerne af Richards fløjlsbløde flygtningehad. Jeg ved en perkerede, jeg siger gerne mere. Jeg er jo ej racist, men den skulle have en morter. Og de er der alle sammen. Dansk Folkepartis nye slagsang, Kære lille Pia, der gror ingen blomster på en flygtningsgrav. Og disse miner, det er dem, der giver liv i en flygtningelandsby. Det for jeres eget bedste, at vi sender jer hjem. Richard Ragnvald synger ud. En CD for dem, der er til højre for CD.